Det er hvad det her. Det ligner våben. Det ligner skjolde. Det er armbeskytter, men ellers er det nok rigtigt nok. Det er guld. Jeg tror, det er med task. Det var faktisk Franks datter, der var der. Nå, lige meget. Det er mit kontor. Der bliver brugt tid. Der bliver brugt meget tid. Er det det, du laver, når du morder? Nej, det der, det er det, jeg laver, når jeg morder mig. Og det ser ud til, at du gør det samme. Ja, se! Øl? Øl er godt. Øl er godt. Man skulle næsten ikke tro, det var Det er for godt. Man skulle næsten ikke tro, det var den første øl, vi drak. Men det var det så. Jeg er stadigvæk irriteret over, at jeg ikke fik konverteret de der filer rigtigt, så den hakker hele tiden. Det er der jo ikke så meget at gøre ved nu. Det er Ane. Det er Ane. Ane er en sød pige. Søde pige, jeg kan godt lide. Og vi grinede. Og Meget. fjollet. Vi lærte også noget. Hvad lærte vi? Vi lærer at leve ud. Vi lærte den levende ud. Det Se, solskin. Ja, dejligt. Det var godt vejr den dag. Det var dejligt vejr den dag. Ja. Og Det det er var en anden ting at leve ud. Natklub. Det er en natklub. Der har jeg har faktisk tilbrugt utrolig mange timer på en natklub.